Skak er en bøssehobby. Nej, det er en sport, og det er ikke bøsse. Nej, det er en bøssehobby. Du kan selv være bøsse. Nej, du er bøsse. Du er så dum, Anton. I skal til team! Hold kæft, Dips! Hvorfor er skak en sport? Fordi det er farligt. Hvorfor er det farligt? Fordi man kan falde i søvn for en brik i øjet. Ha! Taber! Jeg har sagt til lørdag, at jeg er oppe på biblioteket. Sut! Skak, det er fandme en bøssehobby. Jo, det er. Hvorfor kommer I nu? I kommer for sent. Sæt jer hen. Jeg sagde det jo! Skak, det er fandme en bøssehobby. Jo, det er. Jo, det er. Jo, det er. Få den frem. Jo, det er. Sig mig, bliver I ved med at snakke? Jeg har jo sagt, I kommer for sent, og så kommer I her og snakker. Ud med jer! Fucking bøsse-Silas. Du spiller bare hele tiden skak. Det er fucking ulækkert. Du er fucking bøsse-Silas. Du er kraftig bøsse selv, du går til golf. Din kæft, mand. Det skulle du meget sejre at sidde og spille skak hele dagen, mand. Fuck, du homo. Jo, nej, det er fucking ulækkert. Hvad får du ud af det? Ja, jeg får ud af, at jeg bliver bare bedre til at slå min kølle, mand. Nu du er og sidder for fingerstrækninger. Hvad sker der her? Sig mig, er I rablende sindssyge?